وقف وقف فن مين يا شيخ؟ Fucking kidding. Fanden sker der? Ja, for helvede. Tag nu den telefon. Det ikke være så fucking svært. Kom og... Hey, lyt! Det lyder så ikke. Fuck. Fanden sker der? Ja, tag din telefon, kom nu over. Ah, så kom for. Ja, kan vi ikke snakke om det her, man? Jeg får et eller andet fuck fuck sms fra dig. Jeg hører ikke fra dig 5 dage, ikke kom nu. Snak bare med mig, vi tager ikke noget tid nu, kom over. Jeg er nødt til at finde ud af, hvad fanden det er, der foregår, kom nu. Fuck man, det er lige sjovt. Fuck, det er kæmpe, man. Hvad er det for fanden, der sker? Jeg har ikke kunnet snakke med en de sidste 5 dage. Jeg har ikke kunnet være ærlig. Det var ikke.